Endnu et twist and pop card, som jeg har prøvet at modificere lidt. Båndet er lukket med en magnet på bagsiden. Og så i stedet for en snemand, har jeg forsøgt at lave en julemand. Jeg har ingen knapper, så jeg har brugt nogle brads som knapper. Ellers så er det håndlavet. Vanterne, de ser lidt store ud, men det er nok måden kortet ligger på. Så er det godt nok svært med en hånd.